Jeg hedder Stefan. Jeg ejer og driver virksomheden Stikker Vikar. Vi kan være behjælpelige med at dække jeres akutte behov for ekstra personaler ved eventuel sygdom eller ferie, uddannelse osv. Vi kan også dække ved længerevarende samarbejder. Vi er meget professionelle og yder en rigtig god sikkerhed, både for stedets kollegaer og personale, men også for de beboere, der nu er på de pågældende steder. Personligt så ved jeg, at når jeg kører hjem, og der kommer en fra Stikker Vikar, så er jeg helt ro på, fordi jeg ved, at der er tjek på tingene. Men hvis der skulle opstå nogle episoder, jamen så er der en kompetent vikar til stede, som kan være med i de ting, der eventuelt skulle dukke op. Jeg synes, andre skal vælge Stikker Vikar, fordi at de skal også kunne køre hjem og have den ro i sindet og vide, at de ting, de har været i gang med, eller de ting, der skulle udføres, det bliver udført. Stikker Vikar er jeres vej til en sikker fremtid.